Nej. Mikkel, hører du mig? Ja. Okay. Dalbos nytårstale 2016. Take one, A-mark. Igen er det nytårsaften. Klokken er snart 12, og mange har lagt store planer for det nye år. Det samme har jeg. Men inden vi kigger på disse, tager vi et hurtigt tilbageblik på året, der er gået. Det forgangne år har været både udfordrende, oplevelsesfyldt og helt igennem fantastisk. Året startede i selskab med en håndfuld gode kammerater, og vi nærmest styrtede ind i det nye år til vores nytårsfest. På trods af den ellers flyvende start, trak den første del af året tænder ud, bogstaveligt talt. Hele gebisset blev reduceret med 5 tænder, og en togbane blev installeret. Dalboets statsbaner skal operere på denne strækning de næste 2 år, så frem der er færre forsinkelser end hos DSB. Dog kører det vinterweekenderne som på skinner, og selvom det danske landskab er forholdsvis fladt, fik vi ved hjælp af den nu afdøde ponymobil forvandlet de flade marker til et 5-stjernet skiresort ved hjælp af noget ræb. Påsken bød på min første nationalholdstræning i Jylland. Her var vejret meget spændende. Denne samling blev starten på noget af en flyvesæson, med mindre godt vejr, men med gode flyvninger. Også på Sjælland, hvor vi havde nogle sjove flyvninger, nogle mere interessante end andre, og andre, hvor man bare faldt i søvn på bagsædet. Når det ikke er flyvevejr, går jeg også i skole. Eller jeg går på gymnasiet. Kort før sommer afsluttede 2. G med et par eksamener, og nu er jeg i gang med 3. G. Jeg er snart i gang med slutspurten og kan se målstregen. Foran ligger dog et par tunge eksamener og venter. Hvad fremtiden bringer, det ved jeg ikke endnu, men jeg ser frem til nye veje at gå på. Sommerferien startede med en østretur sammen med Vista og Mikkel. Vi lånte en splinter ny lortebil, der fik fuld pedal hele vejen til Østrig. Efter knap 12 timer ankom vi til bjergparadiset. På vores 8 dage lange tur nåede vi blandt andet at mestre Kasuns kunst, river rafte, vandre sceniske alperuter, og som kronen på værket besteg vi Grusglockner, der med sin 3.798 meter er det absolut højeste bjerg i Østrig. Dette var en helt vanvittig tur, og jeg er evig glad for at kunne have delt den oplevelse med mine gode kammerater. Samtidig er jeg ret imponeret over bjergjomfruen Mikkel, der klarede turen til toppen og tilbage. Vi nåede også en enkelt lille flyvetur i bjergene, men dette kan du blandt andet se i afsnit 6 af vores serie Over alle bjerge. Over i Hawks Films har vi haft et par spændende opgaver. Vi har blandt andet lavet et par bryllupsfilm og andre eventfilm. Sidst på året blev vi kontaktet af Flyhjælp, som ønskede en reklamefilm. Den kørte i alle københavnske busser i 14 dage. Det var en større opgave, men yderst lærerigt og virkelig sjovt. Denne sommer fløj jeg også i junior-DM. Vejret er gået ned ad bakke lige siden første gang jeg deltog. Vi havde kun 5 pointgivende dage i år. Disse var dog fyldt med udfordrende vejr og interessante opgaver. Modsat vejret er mine resultater blevet bedre. Jeg sluttede ikke nok med at komme på nationalholdet, så sluttede jeg også med en bronzemedalje. Og jeg er også blevet udtaget til junior-VM i Litauen. Mikkel han fuckede dog gevaldigt op på sidste dagen og glemte at tærskle. Det var rigtig dumt. Men på den anden side, så slipper Mikkel jo også for at flyve junior-VM i Litauen. Ja. Med den tvungne tid på jorden var der tid til både at udvikle eller vedligeholde nye og gamle venskaber. Et af de nye venskaber var tyskeren Til, der hurtigt blev en del af vores lejr, og som vi havde meget sjov sammen med. Alt i alt var det en super sjov konkurrence og en god oplevelse sammen med nogle gode venner. Efter udtagelsen til junior-VM til næste år, er jeg begyndt på en mere målrettet træning. Dette gælder både flyvetræning, men også fysisk træning. Jeg er allerede nu godt i gang med planlægningen og glæder mig utrolig meget til konkurrencen. Siden Mikkel ikke fik en plads, så tager han med som hjælper der. 2016 blev desværre et tragisk år for den grønne Opel Vectra, kaldet Ponymobilen. Ponymobilen led en hård død, da den og Mikkel blev pløjet ned i et lyskryds.
Den grønne vogn har trukket os rundt til mange oplevelser og taget sin tæsk, men en retfærdig død, det var det ikke. Men livet går videre, og afløseren er fundet. Denne gang er der tale om en sort flyder fra folkevogn, og den skal fragte os rundt til nye oplevelser. I år har vi ikke været så aktive på vores YouTube-kanal, som vi havde forventet. Men det vil vi gerne lave om på i det kommende år. Vi har flere store projekter liggende klar, som blot venter på den fornødne tid. I takt med vores personlige udvikling, udvikler vores planer sig også hele tiden. Vi bevæger os i nye retninger, prøver lidt hister her. Noget er en succes, andet er en fiasko, men intet er fortrydet. Dog er der altid fuld fart på. Derfor er det vigtigt at stoppe op og kigge ind af en gang imellem. Hvor hurtigt skal man køre igennem livet, så tingene når at kan synke ind? Skal man stoppe helt op en gang imellem? Eller måske bare parkere et sted? En aften som i aften, der vil jeg stoppe op og kigge ind. Jeg vil nyde tingene og det forgængende år. Jeg vil tage en dyb indånding. Og så styrter jeg af dig for fuld fart ind i det nye år. Og husk, hvis det går for hurtigt, så stop, drop og rul. Og med disse ord, så vil jeg bare sige, godt nytår, mange tak for i år, og skål. That's a wrap! Yeah! Yeah! Sådan der, mand!